Nå, Mads. Hvad laver du så sådan en lørdag? Ja. Yeah. Jeg er blevet inviteret over til Skoda Klub på Fyn og holde kursus. De vil rigtig gerne lære førstehjælp. Jeg har siddet og spekuleret lidt her på køreturen, hvordan det kunne min indgang til sådan et kursusforløb med de her Skoda-folk, kunne det være en lille Skoda-vittighed? Måske kan nogen af jer huske den der Skoda-vittighed med noget med, man lægger elastikken dobbelt eller sådan et eller andet, så trækker den bedre. Jeg vil lige prøve at finde ud af, hvad de er for nogen, tror jeg, inden jeg sådan rigtig går i gang med en Skoda-vittighed. Men det bliver spændende at møde dem. Det glæder jeg mig til. Nå, Skoda Klub Danmark. Førstehjælpskursus. Og selvfølgelig skal der ligge en duk foran en Skoda, fordi vi bliver nok nødt til at lave en eller anden øvelse med en Skoda. Vi er på Fyn. Vi er samlet med medlemmerne. Prøv lige at se, hvem der er med til kursus her. Det er nogle af medlemmerne i Skoda Klub Danmark. Men vi er på Fyn, og den yngste, der har sin egen Skoda, det er Simon på 1,5 år. Han kører Skoda til daglig. Og Simon kommer kørende på hans Skoda. Han er super sej. Og så er der ulykke. Vi skal lave ulykke.